I Flensborg Fjord, godt 400 meter fra den danske kyst, ligger Oksøerne. Lille og Store Oksø nævnes første gang i kong Valdemar den andens jordebog fra 1231 som Oksenøer minor et major, hvor de er opført som kongelig ejendom. På det tidspunkt var store dele af landet dækket af skove, men efter alt at dømme er øerne allerede dengang blevet anvendt som græsningsarealer til kreaturer. Det er navnet Oksøerne. Man ved, at besætninger fra Duborg Slot, der lå ved Flensborg, græssede der i 1411. I 1564 fik hertug Hans den yngre tilskrevet øerne sammen med områderne ved Rude Kloster. Rude Kloster lå ved de nuværende Glücksborg. Munkene havde forladt klosteret omkring 25 år tidligere, men der var stadig en beværtning på stedet. Selve Rudeby havde omkring 200 indbyggere, men Oksøerne var stadig ubeboet. Lille Oksø er omkring 4 hektar stor. Omkring år 1800 blev der oprettet et gæstgiveri, som holdt åbent hvert år i sommerhalvåret. Den 13. november 1872 blev øerne ramt af en særdeles voldsom stormflod, og alle bygninger blev helt ødelagt. Ejeren havde ikke tegnet nogen form for forsikringer, derfor kom Lille Oksø på tvangsauktion. Øen gennemgik herefter en omskiftelig tilværelse indtil februar 1881, hvor advokat og notar Emil Ebsen fra Flensborg købte øen. Han ville bruge øen til sommerophold til ham og hans familie. Han begyndte at omdanne Lille Oksø til en stor park med grusstier, bænke samt store krukker og figurer i antik stil. På øens vestside blev der bygget et lille tehus med tårn, som ses til venstre på dette postkort. Det er dateret den 12. april år 1900. Under anlæggelsen af parken blev der i en udgravning fundet nogle knoglerester. Emil Ebsen kom i tanke om et gammelt sagn, der fortæller, at dronning Margrethe den første var blevet begravet på øen. Hun døde af pest den 28. oktober 1412 på et skib ude i Flensborg Fjord, hvor efter hun, ifølge sagnet, blev sejlet ind og begravet på Lille Oksø. Ebsen begravede knoglerne igen og lod et sarkofag bevogtet af to løver opføre på stedet. Om dronningen har været begravet på Lille Oksø er nok lidt tvivlsom. Historiske kilder fortæller, at hun blev bragt til Sjælland. Hun blev efter eget ønske bisat i Sorø Klosterkirke, hvor hendes forældre også ligger. Men biskop Peder Jensen Lodehat ville gerne gøre Roskilde til den nordiske unions kirkelige centrum. Han allierede sig med kong Erik af Pommern, og allerede året efter, i 1413, lod bispen liget bortføre fra Sorø til Roskilde, trods modstand fra Sorø Klosterkirkes munke. Den 4. juli 1413 blev dronningen gravsat i Roskilde Domkirke. Det blev fejret med den største kirkefest nogensinde i Danmark. I 1919 overtog Rigmor Bartram Meyerøen og havde den frem til 1933, hvor hun sælger den til den danske stat. I dag ejes øen af Københavns Lærerforening, hvor de driver en lejerskole. Parken er for længst forsvundet, og øen fremstår i dag som ret tilgroet. Bag skolebygningerne er der nu boldbane og græsplæne. Store Oksø består af et åbent landskab på omkring 7,5 hektar og når på det højeste punkt en højde på 18 meter over havets overflade. Mod øst er de ubeskyttede stejle lerskrænter stærkt påvirket af havets nedbrydning, og mod nordøst er der etableret en mindre kystsikring. Den skal beskytte strandvolden på det lave forland på øens nordside. Også sydsiden er udfordret. Ikke kun af havet, men af et tyndt kalkbånd, der gennemskærer øen. I meget regnfulde perioder kan man her se vandet pible ud gennem kalkbladet, der efterhånden bliver så porøs, at den ikke kan bære det overliggende tryk, så dele af skrænten skrider ned i fjorden. Den sidste af de store udskridninger var i 1993. Stranden er stenfyldt, og der er gode muligheder for at finde forstenede søpindsvin og vættelys. Endvidere er her fundet flinteredskaber fra stenalderen.
Første person, der er nævnt på øerne, bosatte sig der i slutningen af 1500-tallet og er omtalt som Claus. Udover dette ved man ikke ret meget om de første beboere, for i 1664 var et formodentligt oldebarn af Claus, som også hed Claus, fik en søn ved navn Peter, døbt i Holbøl Kirke. Før stormfloden i november 1872 havde man ernært sig ved landbrug, fiskeri og bådbyggeri, men med lukningen af gæstgiveriet på Lille Oksø blev der mulighed for endnu en beskæftigelse. Meget tyder på, at det har været bådbyggeri på øen helt tilbage i begyndelsen af 1700-tallet. I 1830 blev øen solgt fra gården Frueskov, der lå lidt øst for Sønderhav, og havde flere ejere indtil 1845, hvor skibstømmer Lorenz Isak fra Strandrød ved Rinkenæs købte øen. Store Oksø blev med tiden et yndet udflugtsmål for beboere både syd og nord for grænsen. Der blev etableret fast persontransport til og fra øen i sommermånederne, hvor en af specialiteterne var stegt ål. Mange skoler brugte øen som det årlige udflugtsmål. Den første lille færge blev bygget af Christian Isak i 1928 og fik navnet Oksø P524. Færgen var i drift helt frem til 1992, hvorefter den i flere år lå opmagasineret på øen. Den blev derefter overtaget af Hans Koster, der renoverede båden fuldstændig. Den ligger nu i den historiske havn i Flensborg. Oksø P524 blev afløst af færgen Vivalvia og senest Soarses, som begge blev bygget af Hans Christian Isak. Livet på øen var ofte besværligt. Gamle beretninger fortæller, at man med trisser og trosser trak kreaturer op ad skrænten til toppen for at afgræsse arealerne. Da familien Isak i 1845 købte øen, blev der etableret en snoet sti bag huset til toppen for at gøre adgangen nemmere. Nu kunne man gå med kreaturerne op, ligesom det også var muligt at transportere redskaber op med hestevogn. Al forsyning skulle sejles til og fra øen. Det samme gjaldt kreaturer og arbejdsredskaber, som man ikke selv kunne fremstille. Om vinteren var fjorden ofte tilfrosset, så man hverken kunne komme til eller fra øen, og isen ødelagde i de hårde frostmåneder ofte anløbsbroerne. På dette foto af familien Isak fra 1978 ses fra venstre Inge, Christian Peter, Hans Ingvart, Hans Christian, Birte og Bent. Forrest står Birgit, Peter, Lis og Mirete. I 1982 solgte familien Isak Store Oksø til Miljøministeriet, Sønderjyllands Amt og Borg Kommune, men fortsatte som forpagtere. Efter 25 år skulle øen så overgå helt til Miljøministeriet. Da Hans Christian Isak overtog forpagtningen, blev hans mor Inge Augusta Isak boende i den gamle krobygning. Hans Christian indrettede aftægtsboligens stuer til restaurant Kabysen. Efterspørgselen på fester i de små hyggelige lokaler blev så stor, at det ene gamle værksted også blev inddraget. Herved kunne man nu tage imod lidt større selskaber. Hvis vejret i de sene efterårsmåneder tillod det, var der juleudstillinger i værkstedet. Hans Christian Isak blev alvorligt syg og måtte opgive forpakningen af øen i 2003. Derved blev Merete og Hans Christian de sidste Isak på Store Oksø. Herefter blev øen forpagtet af fire tyske familier, der i fællesskab skulle videreføre kroen og skibsværkstedet. Bygningerne blev gennemrenoveret, og familierne havde betinget sig en forpagtning i 25 år. Men så langt kom man aldrig. Efter kort tid opstod der uenigheder familierne imellem, og en efter en forlod de øen. Til sidst måtte Naturstyrelsen ophæve forpakningskontrakten på grund af misligholdelse. Ejendomsretten til Store Oksø blev i 2007 overdraget til Miljøministeriet, og øen bliver nu administreret af Naturstyrelsen Sønderjylland. Naturstyrelsen har ikke været i stand til at opretholde selve driften på øen. Derfor blev det i 2020 og 2021 ryddet op på Store Oksø efter de seneste forpagtere. Alle bygninger blev revet ned,
da de, efter Naturstyrelsens Sønderjyllands opfattelse, var stærkt forfaldne. Selv den bevaringsværdige gamle krobygning, som samme styrelse nogle år tidligere havde ladet gennemgå en større renovering, blev jævnet med jorden. På arealet er der nu opført nogle shelters, og der er anlagt en vandresti hele vejen rundt på toppen af øen. I sommermånederne 2021 har der været forsøg med færgefart i et par måneder til Store Oksø sammen med Aabenraa Kommune. Hvorvidt det kommer til at fortsætte de kommende år, ligger hen i det uvisse, da kun halvdelen af færgebilletterne blev solgt. Billetterne skulle nemlig forudbestilles og betales over en hjemmeside, der var svært at klikke sig frem til. Om et besøg på øen fremover kan sælges som en naturoplevelse, ja, det kan kun fremtiden vise.